Jeg har ikke noget problem med at fortælle om det, hvis I vil høre det. Jeg var naiv, da jeg gik ind i det forhold. Jeg troede, alle mennesker ville det gode. Inderst inde. Fuck you for blaming me. Alle fortalte mig, hvor taknemmelig jeg skulle være for at have så opmærksom, følsom, intelligent og charmerende en mand som kæreste. Jeg ser, at du kigger bare på de her få, inte på mig. Ingen kunne se, hvad der lå bag masken. I er et fuldstændig fantastisk publikum. Jeg havde set djævlen, og jeg havde set, at han var grænseløs. Han kunne vinde på hvad som helst. Hvorfor er det?